Så fik jeg endelig færdiggjort videodagbogen fra vores sommertur i 2022, halvandet år efter at vi kom hjem fra turen. Og det skyldes primært, at jeg har haft nogle rygproblemer, som har gjort det, at jeg ikke har kunne sidde ved PC'en i ret lang tid ad gangen. Men nu er jeg altså blevet færdig, og når jeg er færdig med det her tip, så kan jeg igen lave mere almindelige rejsetip. Det tog altså sin tid, men bedre sent end aldrig. Den sidste rejsetip stoppede i Gatlinburg i Tennessee, og nu skulle vi videre til Ferguson i North Carolina. Vi skulle dog lige have et ophold undervejs, hvor vi skulle ud på en tur med Great Smoky Mountains Railroad fra Bryson City i North Carolina. Vi tog derfor turen gennem Great Smoky Mountains National Park fra Gatlinburg til Cherokee, hvor vi dog ikke gjorde noget længerevarende ophold, men fortsatte direkte til Bryson City. På vej gennem parken oplevede vi både regn, tåge og lavthængende skyer, hvilket jeg tit har oplevet på den strækning. Great Smoky Mountains har ikke sit navn helt uden grund. I Cherokee gjorde vi som sagt kun et meget kort ophold for lige at finde vores togbilletter frem, så vi var klar, når vi kom til Bryson City. Der er kun knap 20 km mellem de to byer, men vi nåede da lige at få taget et billede her af Oconaluftee River, som er et populært sted til rekreation af forskellige art. Billedet er taget fra det, der hedder Oconaluftee Island Park. Fra Bryson City kører der et turisttog af to ruter, en mod vest til Nantahala Gorge og en mod øst til Dillsboro. Vi skulle med på Nantahala Gorge-turen, og vi havde valgt, eller rettere sagt, vi havde været så heldige, at den tur, vi gerne ville med på, blev trukket af et damplokomotiv. De fleste ture bliver trukket af diesel, og det koster en lille smule mere at køre med damp, men det havde vi altså valgt, fordi det er også på en eller anden måde mere charmerende. Den første del af turen går langs med Tokaseegee River. Det er samme flod, som man følger, hvis man er med på Dillsboro-turen. Men det her er vi altså på vej mod Nantahala Gorge, eller rettere sagt i første omgang på vej mod Fontana Lake, hvor floden starter. Som jeg har nævnt i tidligere videoer, breder kudzu-planten sig mere og mere over områderne, og uanset hvor meget man bekæmper den, ser det ikke ud til at have nogen nævneværdig effekt. Og den stod altså også her langs med jernbanen. Selvom den kan få helt skulpturelle former, er den altså uønsket, fordi det er en invasiv plante, der kvæler den naturlige plantevækst i området. Her er vi så ved Fontana Lake, eller i hvert fald en del af søen. Den leverer vandkraft til et aluminiumsproduktion i Tennessee, og det har den gjort siden 2. verdenskrig. Den grønne farve, vandet har, skyldes, at der er kobber i søbunden. Denne lille gule fætter, som er landet på min GoPro, er en såkaldt fyllidae, som ikke har noget dansk navn. Den hedder noget mere på latin, men fyllidae er slægten. Den har som sagt taget ophold på min GoPro og blev der et par minutter. Insektet er et skadedyr, som udelukkende lever på det træ, der kaldes avnbøg. Og så fik vi også lige lidt zoologi med i denne video. Her ved søen, hvor der nu er en campingplads, lå omkring 1837-38 en af de lejre, hvor Cherokee-indianerne blev holdt fanget, inden de blev sendt ud på det såkaldte Trail of Tears, den march, hvor de gik til fods til Oklahoma. Hele stammen på nær nogle ganske få, som kunne blive tilbage. Resten af stammen blev altså tvangsforflyttet til Oklahoma, og undervejs på rejsen døde mindst 4.000 indianere. Så er vi kommet ind til den næste flod, Nantahala River. I modsætning til Tokaseegee River, som løber fra søen ud mod havet, så løber Nantahala River mod søen. Og her lige et glimt frem mod lokomotivet, der kører i røg og damp med en gennemsnitsfart på omkring 50 km i timen
Ikke den mest imponerende hastighed, men det er jo også en turisttur. Her nærmer vi os Nantahala Outdoor Center. Nantahala er Cherokee for middagssolens land, fordi solen kun når ned til bunden af de snævre kløfter ved middagstid. Her ved Outdoor-centret er der pause på togturen, og det er muligt at prøve en masse vandaktiviteter, såsom rafting, tubing, kayaking og andre vandaktiviteter. Men jeg vil ikke anbefale, at man gør det i pausen på togturen, for den varer kun omkring 3 kvarter, så det er meget begrænset, hvad man kan nå. Men hvis man får lyst, kan man jo tage derud ved en senere lejlighed og deltage. Det er muligt at bo der, man kan deltage i kurser af forskellige art omkring udendørsliv, og man kan også spise på flere forskellige restauranter. Vandet i floden ligger året rundt på omkring 8 grader, så det er ikke badevand. Og så er vi på vej tilbage mod Brighton City og passerer igen Fontana Lake. Da søen blev skabt ved inddæmning af floden tilbage i 40'erne under 2. verdenskrig, fik de mennesker, hvis huse blev oversvømmet, lov til at etablere husbåde på søen i stedet for. I dag er der kun 450 husbåde tilbage af de 1400, der oprindeligt blev etableret. Husbådene må kun sælges til efterkommere af de huse, der oprindeligt blev oversvømmet. Det betyder altså, at antallet ikke kan udvides, men det skrumper, når ingen efterkommere ønsker at overtage husbådene. Fra Brighton City var det hoved- og motorvejskørsel mod Ferguson, og det har jeg ingen billeder fra, men her er vi ankommet til vores Airbnb i Ferguson. Airbnb-delen af bygningen er den del, der ligger til højre for indgangsdøren. Det er ikke den, man bruger. Indgangsdøren til Airbnb ligger nede på siden af huset, som er ret langt. Airbnb-delen rummer en stue, et køkken, 3 soveværelser og 1,5 badeværelse, foruden et bryggers med vaskemaskine og tørretumbler. Resten af bygningen bliver brugt til kontorer og mødelokaler for Whippoorwill Academy and Village, det frilandsmuseet, som ligger lige ved siden af huset. Det er netop Whippoorwill Academy and Village, som vi ser på det her billede, eller i hvert fald noget af det. Der er flere bygninger. Bygningerne er enten opført som kopier eller flyttet fra områderne i nærheden af museet til dette. Det blev etableret for en del år siden af Edith Carter, som døde tilbage i 2014 og drives nu videre af hendes datter. Ved siden af huset går en vej ned til Yadkin River, som ligger bag dette, og også her kan I se, at der er masser af kudzu. Ferguson var så vores base for resten af turen, bortset fra naturligvis, da vi skulle flyve hjem. Og fra Ferguson kørte vi udflugter til flere forskellige steder. Hamptonville i North Carolina, Mountain City i Tennessee, Valley Crucis, Banner Elk, Lenoir, Wilkesboro, Statesville og flere andre steder, som alle også lå i North Carolina. Altså Mountain City var faktisk det eneste sted uden for North Carolina. Her er vi kørt til Hamptonville for at besøge Laurel Gray Vineyards, som er mit absolutte yndlings winery i den del af USA, og de laver noget fremragende vin, og de plejer også at være meget hyggelige, når man kommer på besøg. Her en af deres vinmarker, den der ligger tættest på selve bygningerne. Vi har ikke besøgt andre vinmarker, i hvert fald ikke ved den her lejlighed, så vi blev her og skulle selvfølgelig smage på vinen. Her er vi så ved at gå i gang med vores smagning. Vi har valgt en smagning med 4 vine, en tør hvidvin, en tør rosé, desuden 2 søde vine, hvoraf Blue faktisk er fremstillet på blåbær, lokale blåbær og ikke på druer. Men det gør den ikke ringere, er jeg nødt til at sige. Hvis man altså i øvrigt er til sød vin. Og her er vi så på vej fra huset op mod US Highway
eller bare Route 421, som skulle tage os til Mountain City i Tennessee. Og det er vi så kommet her. Vi er ved velkomstcentret for Johnson County, Tennessee i Mountain City, hvor jeg skulle besøge en af mine bekendte, Jenny. Hun er historiker på museet og har hjulpet mig en del med at finde materiale til en ny bog, jeg er så småt ved at gå i gang med. Men nu skulle jeg altså besøge hende igen. Mountain City er kendt for sine vægmalerier. Det her vægmaleri viser til fangetagelsen af den fra sangen berømte Tom Dooley, eller som han hed i virkeligheden, Thomas Dula. Det skete i bebyggelsen Pandora, lidt nord for Mountain City. Han blev arresteret, da han sad og kølede sine fødder i Doe Creek. Han havde fået vabler af de støvler, han havde købt et par dage tidligere. Billedet viser ikke den virkelige historie, for der var faktisk kun 3 til stede, da han blev fanget, og kun en af dem havde våben, og det var en pistol, ikke en riffel. På vej hjem, da vi kom tilbage til North Carolina, tog vi Tom Dula Road, hvor huset, altså Airbnb's ejer og mine gode venner Margaret og Dick bor. Tom Dula Road er sjovt nok asfalteret på den strækning, der ligger i Wilkes County, men så snart man passerer amtsgrænsen til Caldwell County, bliver det til en grusvej. Næste udflugt var næste dag, hvor vi skulle til Valley Cruises. I 2022 var der midtvejsvalg, og det så man rigtig mange steder skilte, der refererede til. Også her på vej mod Valley Cruises. Så er vi kommet til Valley Cruises Conference Center, hvor vi skulle møde endnu en af vores venner. Vi skulle egentlig have mødt hende i Virginia, hvor hun bor, men nu var hun altså på kursus i North Carolina, og så kunne vi jo lige så godt møde hende der, når vi var der alligevel. Her er en bæk uden for konferencecentret, som blev vist på det forrige billede, og her sad vi og sludrede en times tid, inden vi kørte videre til næste stop. Og der havde vi Catherine som vores ven inde, eller hvad man skal kalde det, hun hedder. Vi besøgte Marst General Store, den ældste og første af dem, grundlagt tilbage i 1883. I dag er der omkring 10 af de her butikker i North Carolina og de tilgrænsende stater, så den er vokset på de 140 år, der er gået siden den blev grundlagt. I butikken kan man få stort set alt over slik til tøj, våben, husgeråd og alt muligt andet, og stedet er i øvrigt også postkontor. På vej tilbage til konferencecentret lige et enkelt billede af landskabet. Inden vi tog afsked med Valley Cruises, skulle vi lige have et billede af Tim, som står til højre, og Catherine McLean. Hun er civilingeniør af uddannelse, men også skotsk danser og en meget dygtig fiddle player. Og det var i sidstnævnte anledning, at hun faktisk var på kursus i Valley Cruises. På vej hjem skulle vi have et billede af øjenbagen her på toppen af Sugar Top i skiområdet Sugar Mountain. Det er faktisk et beboelseshus, og det kan ses på flere miles afstand. Der var så mange protester mod byggeriet, at det nu er blevet forbudt i North Carolina at bygge den slags bygninger på bjergtoppe. Aftensmaden blev indtaget i Wilkesboro, nærmere besøgt på Dooley's Grill and Tavern. Her får man god popfood og godt øl. Eller cider, hvis man er mere til cider. For mit vedkommende endte det med en blandet salat med kalkun. Jeg tager ellers ikke billeder af min mad, men her gjorde jeg altså, fordi jeg synes, det så lækkert ud. Så er vi taget til Statesville, hvor vi besøger min gode ven Steve Hill i hans udstilling Statesville Historical Collection. Steve har selv samlet alle artefakterne, der er udstillet, og det har han gjort over en periode på omkring 50 år. Der er gratis adgang, hvis man kommer i åbningstiden. Man er også velkommen til at komme, når der ikke er åbningstid, og hvis man tager i døren, og den er åben, kan man bare gå ind.
Omvendt kan man også risikere, hvis man kommer i den officielle åbningstid, at der ikke er nogen til stede, og det skyldes, at hele arrangementet drives af frivillig arbejdskraft. Så lakker det mod enden på vores tur og vores ophold i Ferguson. Hele området ligger i Bibelbæltet. Der er rigtig mange kirker fra mange forskellige dominationer. Her er det Grandin Baptist Church i, jeg vil ikke sige byen Grandin, for byen Grandin eksisterer ikke mere, men det gjorde den tilbage i begyndelsen af 1900-tallet. Kirken eksisterer dog stadig. Udover kirkerne ser man mange skilte som dette eller lignende, der står ved private hjem. Hvis man besøger private, skal man også være forberedt på, at der i mange hjem bliver bedt bordbøn inden måltiderne. På vej tilbage til huset måtte vi holde tilbage for denne Eastern Box Turtle, en cirka 15 cm lang skildpadde, som er statsreptil i North Carolina. Det er jo et statens eneste landlevende skildpadde. På vej hjem til godset, faktisk da vi var kørt ind af indkørslen, mødte vi et par æsler stående på en bakketop. De er mange steder i området. De går sammen med køer og får typisk, og de har til opgave at holde prærieulve væk fra kalve og lam. Og ja, der er prærieulve i området, faktisk alt for mange af slagsen. Det er den såkaldt østlige prærieulv, som er noget større end den vestlige. Det her billede er taget af en af mine venner, Sharon, som bor kun nogle få 100 meter fra vores Airbnb, og dyret sidder og hygger sig på hendes græsplæne. Og så skulle vi bare køre de sidste 600 km fra Ferguson op til Dulles International og flyve hjem derfra. I første omgang mod øst af US 421, så nordpå af Interstate 77, videre nordøstpå af Interstate 81, lidt sydøst af Interstate 66, og til sidst af Virginia Road 28 op til lufthavnen. Her har vi lige passeret statsgrænsen mellem North Carolina og Virginia, og vi besøger det lokale Welcome Center. Og så sidder vi bare og venter her på, at Icelandairs check-in skal åbne, så vi kan komme af med vores kufferter, komme igennem security og op til loungen, hvor vi så kan hygge os, eller kunne hygge os, til flyet gik. Det eneste, der var ikke så godt, var, at vi sad i Air France Lounge, og der var ingen aircondition, så der var temmelig lunt. Men vi overlevede. Efter flyskift på Island er vi her på vej mod lufthavnen i Kastrup, passerer netop gennem Øresund. Lidt statistik over turen. Vi var afsted 32 dage fra afrejse til hjemkomst. Heraf selvfølgelig den ene dag, den man mister, når man flyver østpå. Vi besøgte 17 stater og havde minimum en nats overnatning i de 15. 2 af dem, Virginia og South Dakota, kørte vi bare igennem. Vi kørte i alt 13.456 km eller 8.417 miles på de 31 dage, vi var derovre. Prisen blev ca. 115.000 for Tim og jeg til sammen. Heraf 31.000 i fly. Vi valgte business class. Jeg er blevet en gammel mand og orker ikke at skulle snævre mig på økonomiklasse. 31.000 brugte vi på overnatninger. De fleste steder boede vi forholdsvis billigt, men der var et par steder, hvor overnatningen kostede godt og vel et par tusind per nat. Billeje 18.000, det var inklusiv en ekstra rengøring på 3400, som jeg sloges lidt med Avis om, men det endte med, at jeg var nødt til at betale. Vi brugte 13.000 på mad, 10.000 på benzin og 12.000 på diverse, inklusiv gaver og turistudgifter, som for eksempel togturen. Og det var så alt for dette rejsetip. Det har taget alt for lang tid at blive færdig med den her tur. Forhåbentlig går der ikke lige så længe næste gang. Så jeg håber, at jeg snart kan komme med et nyt rejsetip, som bliver mere traditionelt rejsetip. Hvis du ønsker at være sikker på at se
de kommende ting, jeg uploader, så klik på abonner-knappen og klik på klokken for at få besked, når jeg uploader nyt. Tak fordi du tog med.